Niels Ejner Petersen er træskulptør. Han har haft gang i motorsaven i Vilhelmsborg Skov i en uge. Her har han produceret flere dyremotiver på aktivitetspladsen. Det her det er jo en af de meget brugte udflugtsmål i Vilhelmsborg Skovene, og her kommer utrolig mange mennesker. Og så synes Aarhus Kommunes Miljø- og Naturafdeling, at, at, der skulle være lidt mere at kigge på, og lidt mere spændende, og lidt mere, der sådan opfordrer til at, og tage ophold på pladsen, sådan at, at den bliver nyt mest muligt og brugt mest muligt. Jamen her der står vi ved en øh, musvåge. Øh, og som jeg nævnte før, så er alle de dyr der er lavet her, det er dyr som lever i området, øh, og øh, de er de er udvalgt efter netop det, at, at de lever her i området og at man kan at man kan møde dem her. Øh, og øh, stuppen her, jamen den står jo der, hvor hvor den altid har stået. Øh, det her er stået et et rigtig rigtig stort poppeltræ, som øh, desværre i en storm har løst løsten så lidt, så det stod af helt, øh, og så bliver sådan et træ jo et farligt træ, og så bliver man jo nødt til at øh, fælde. Så kan man gå på opdagelse, og man kan finde de dyr jeg har lavet. Øh, går lidt og tænker hmm, hvor mange er der nu, og har jeg fundet dem alle sammen og så videre, og så kan man jo se om man kan genkende de dyr jeg har lavet. Her i, i rigtig rigtig mange år, øh, at at det så er blevet brugt. Så både stuppen er blevet brugt til musvågen her, øh, og, og selve stammen, øh, jamen der er så også øh, motiver i den, og det første motiv, vi har her, jamen det er en salamander. Og de er jo ikke ret store, de er jo sådan øh, 10-15 max 15 cm. lange, øh, så det her, det er jo en, en, en voldsomt forstørret øh, salamander. Den Stammen bliver liggende her, hvor den, hvor, øh, hvor den er faldet. Øh, da den blev fældet, der faldt den her, og så øh, så hvad hedder det øh, den del af stammen der blokerede stien den er så skåret væk øh, eller skåret op og, og, og flyttet væk øh, sådan at at stien er fri men, men resten af stammen jamen, den bliver den bliver liggende her om på den her side en øh, fiskehage øh, og så op af stammen der har jeg skåret øh, en øh, en øh, ranke. og Oppe i toppen, der sidder der en øh, spætte, og hernede på siden, der sidder der en øh, isfugl. Isfuglen er, er også en af de fugle, der lever her, men øh, den får man altså kun at se, hvis man, øh, hvis man øh, kan være stille, når man er her. Fordi den er sky, øh, så hvis man laver noget larm, så får man ikke den at se.